Yo guys, i dag skal jeg bare sige tillykke med Ramadan. Guys, jeg har ikke lavet video, fordi jeg er dum. Og ikke lov. Jeg ikke godt drille mig. Men jeg skal lave snart en video, like. Jeg laver snart en video bare. Like, chill, man. Chill. Jeg er træt med fast, man. I'm hungry, man. Men tillykke med Ramadan, bro. Jeg håber, I overlever det. Jeg håber, I overlever, bro. Aldrig dø, man. I skal prøve at klare det. Det er kun 30 dage. Ikke 30 dage mere, ikke, man? Der er gået 5 dage eller 4. Ja. Men jeg har haft travlt med Ramadan, bro. Hvorfor gider den her PlayStation ikke at tænde? Jeg gider ikke at tænde. Først nu. Men tillykke med Ramadan, bro. Jeg håber, I overlevede. Min hånd. Jeg håber, I overlevede, bro. Ja, bro. Så alt det der støv. Det er broken ass telefon, man. Det er min telefon. Det var min gamle telefon. Min mors. Min fars. Men det er det, guys. Jeg håber, I har en god dag. Jeg laver måske en ny video, bro. Jeg er bare træt, okay? Ses.